Jeg hedder Iben Esborg, og jeg har taget dig med herud i Uldum Kær. En del af mit frivillige arbejde, der bruger jeg nemlig i lokalrådet, og vi er i gang med en udvikling omkring Uldum by og Uldum Kær. I 2010 der sad jeg og arbejdede med en idé om, at hvad kunne vi gøre som Uldum by for at blive synlige derude som bosætningssted. Og jeg tænkte, jamen hvad har vi som guld? Jamen det er jo det her smukke, skønne Uldum Kær. I 2010 der arbejdede jeg så med det her lille projekt, og jeg præsenterede det fra en fra byen af, som er stor entreprenant og iværksætter. Og han synes faktisk godt, at han kunne se, at der kunne være noget potentiale i det her. Jeg præsenterede det så sidenhen for Naturstyrelsen, og vi har haft nogle indledende runder, også med Hedensted Kommune. Kunne også se, at der var nogle rigtig spændende initiativer i det her. Og nu her i 2013, der har jeg fået arbejdet så langt ind i nogle forskellige folk, interessenter, så både alle de omkringliggende byer vil egentlig også gerne være med på det her projekt. Vi er så blevet, oprindeligt var min arbejdstitel på det her projekt, Naturcenter Uldum Kær. Det er så blevet nu lagt ind i et større projekt, som hedder Oplev Gudenåen. Og det er rigtig fint, fordi lige pludselig så bliver vi en af de ting, som der er sat i gang her i løbet af op langs Gudenåen. Og Naturstyrelsen har trukket rigtig meget, og Hedensted Kommune har også trukket rigtig meget på det. Og det kan jo se, at der er nogle potentielle ting i det her projekt. Der er noget bosætning, der er noget omsætning, der kan være arbejdspladser i det. Og det er nogle af de ting, jeg rigtig godt kan lide at arbejde med. Det der med at sætte ting i gang, og se, at tingene får lov til at gro og være sammen med andre mennesker, hvor det er en proces, vi er i gang og igennem med. Og til sidst skal det jo her måske i 2014-2015, jamen så er vi jo faktisk klar til at gå i gang. Vi har et samlet budget på 2,4 millioner, og det glæder vi os til at gå i gang med.